Hver morgen når han står op, går han ud på toilettet, og hans bærbar følger trop. Når han placerer sig foran brættet, men han har glemt at låse døren, da hans mor brasser ind. Ja, det er synd for stakkels Søren, når han står nøgen med sin pind. Søren, hvorfor låser du ikke døren? Det er jo logisk med forældre i hjemmet. Åh nej, Søren, hvorfor skåner du ikke din mor, så hun ikke bliver vidne til du leger med lemmet? Søren, hvorfor låser du ikke døren? Søren, hvorfor låser du ikke døren? Døren. Søren, hvorfor låser du ikke døren? Søren, hvorfor låser du ikke døren? Går han bare derhjemme, alene for sig selv, og undgår hans forældre, og hans venner kalder ham makrel. Men han er aldrig ensom, for hånden er hans ven. Og når han er lidt depri, smutter han på toilettet igen, yeah. Søren, hvorfor låser du ikke døren? Det er jo logisk med forældre i hjemmet. Åh nej, Søren, hvorfor skåner du ikke din mor, så hun ikke bliver vidne til du leger med lemmet?